Kan man låne bøger i Tingbjerg Bibliotek? Ingen læser bøger, alle bruger computer. Nå. Se, skat. Der er mange bøger her. Ingen læser bøger, alle bruger computer. Hej, skat. Keder du dig? Ja. Kammer sidder ved siden af mig. Ja. Det handler støjen om. Det handler om en mand, en gammel mand, som var ude på landet. Og han har 1, 2, 3, 4 kyllinger. Og en kat, som er meget, meget frak. De sidder og... De rigtige, så har de der, så er det... Ja, de der fødder, så ligger han den på. Han skal lave sin egen kylling. Biblioteket, det lukker nu her. Ja, så kan vi læse færdigt. Ja, tak. Vil du hvad? Her kan man låne bøger med hjem. Det er man kan låne dem der hjem. Vil du låne den her? Ja. Ja. Hej, vil du låne den? Ja. Har du lånt godt? Værsgo. Tak. Ja, værsgo. Kom.